I den her video så vil jeg lige vise, hvordan vi tager en backup af alt vores 365, i hvert fald for alle dem, der er medlem af det, der hedder backup-gruppen. Når vi er logget ind på Druvas hjemmeside, så skal vi starte med at gå op og vælge Microsoft 365, det gør vi her. Og vil vi for eksempel tage en backup af vores SharePoint, så vælger vi SharePoint hernede. Så trykker vi, så skal vi lige starte med at markere noget. Det kan for eksempel være administrationen. Så trykker vi Restore Data. Og så skal vi lige vælge det igen, og så trykker vi Download. Og nu afbryder jeg den lige. Men det er altså sådan her, vi gør det. Jeg kan lige prøve at gå tilbage her en gang. Hvis det nu var en e-mail, vi gerne vil downloade, så er det inde i Exchange Online. Så kunne det være, nu tager jeg bare, hvis jeg vil tage en backup af min egen mail, så gør jeg sådan her. Så trykker jeg Restore Data igen. Og så kan det være, at det er min mails, jeg vil downloade. Og så trykker jeg igen Download her. Så skal jeg lige vælge, at det skal være den her PST. Det er det filformat, man kan åbne ind i Outlook. Og så trykker man Download her. Og så går den altså i gang med at downloade skudt en gang. Det var det.